TV Vestjylland. Lokal-TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Længe. Nu skal vi hilse på Pia Ninette Kupjek. Hun kommer fra Slagelse, og hun har en frisørsalon, der hedder Frisør Kupjek. Udover at være frisør, så tager hun også ud og underholder for fuld skrue, og hun elsker at give den gas på scenen. Det har hun gjort lige siden hun var 17 år. Festligt skal det være, og det er det, når Pia går på scenen. Hvem kan sidde stille, når hun indtager de skrå brædder? Udover at spille og underholde, så er Pia også begyndt at skrive sin egne sange selv. Og måske får vi en smagsprøve på det i dag. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd. Her kommer Pia Ninette Kupjek. Tak skal I. Tak for det. Så skal vi have et lidt ældre nummer, hvor teksten faktisk er skrevet af Viktor Skaarup. Og den hedder Vi har så meget at sige hinanden. Og lidt kold. En hver har en drøm om kontakt til andre, men går i skjul bag et skjold. Vi har så meget at sige hinanden, men der bliver ingenting, ingenting sagt. Og selvom hjertet er fyldt i til randen med kærlighed, så er vi tit på vej. Og del hjertet varme med en anden og sig et par venlige ord. Vi har så meget at sige hinanden, men der bliver ingenting, ingenting sagt. Og selvom hjertet er fyldt helt til randen med kærlighed, så er vi tit på vagt. Vi har fortræt sige hinanden, men der bliver ingenting, ingenting sagt. Og selvom hjertet er fyldt helt til randen med kærlighed, så er vi tit på vagt. Vi har for travlt med at bruge forstanden i tidens jagt efter penge og magt.
Tusind tak. Tusind tak. Så skal vi en tur til et Sten Lille, hvor vi skal hilse på Jan Jørgensen. Jan har netop blevet færdig med at udgive sin seneste CD. Og det er en CD, hvor han blev spurgt, om ikke at kunne lave en sang til klubben, der hedder Gamle Køretøjer. Og det er, de holder også til i Sten Lille. De holder sådan et hver onsdag. Og så hvis der er nogen, der har lyst til at komme og kigge på gamle biler, så... Ikke kun gamle biler, men gamle, flotte biler. Så skal man komme en tur til Sten Lille om onsdagen. I dag tror jeg ikke, vi skal se på gamle biler. Vi skal se en gammel... Nej, heller ikke en gammel mand. Det skal vi heller ikke. Vi skal i hvert fald hilse på Jan og høre nogle af hans gode sange. Mine damer og herrer, vi byder rigtig stort velkommen. Her kommer Jan Jørgensen. Nu snakker vi om det her med... Den her nede i Sten Lille, og hvor der er nogle gamle biler og sådan noget. Og der blev jeg spurgt, om ikke jeg kunne skrive en sang til dem. Og sagde, det kan da godt være, jeg prøver. Og der er jeg sådan brygget et eller andet sammen. Og ja, nu skal I høre den. Gamle køretøjer kommer her. Du har lyst til at besøge byen, ikke kør forbi som et lyn. Vil du finde kvaliteter, der bedre med kørt tænde med Sankt Peter? Kommer du fra syd eller nord, eller derfra, hvor peberet gror, så vil du være byens gæst. Også hvis du kommer fra øst eller vest. Byen er fin, den er fin. Men livlig duft, SS min, så fin, så fin, wow, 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 yeah. Er du til gamle biler, oldtimer, youngtimer, limousiner, finder du dem på banevinget, der kan du hygge med hele slinget. Du kan se en mini, en maxi, en der kører en masse taxi. Du bliver mødt af 60'er piger. De ser på den, mens de siger, den er fin, ja den er fin. Men livlig duft af benzin, så fin gasolin. Wow, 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 yeah. Pladsen er alt, hvad der skal være. Mad, drikke, atmosfære. Når du kører mod din plads, så lad lige være med at give den mellem gas. Ellers vil du høre mand med megafonen. Hey, slap lige af, fedt kommer tonen. Folk de hygger, der bliver stemt. Ingen gamle køretøjer, der bliver glemt. Den er fin, ja den er fin. Men livlig duft af benzin, så fin, ja så fin. Måske bliver pokalen din. Folk de klapper, de hygger. Der er ingen med fine lykker. I dag bliver pokalen din. Wow, wow, yeah. Fin, ja så fin. Men livlig duft af benzin. Så fin, så fin. Wow, wow, wow. Gamle køretøjer. Gamle køretøjer.
gamle køretøjer siger tak for i dag. Det har været en fantastisk dag. Tak fordi du viste din smukke øs og din helt fantastiske tøs. Yeah, yeah. Til tak for i dag. Ej, tak skal I have. Fantastisk. Tak for i dag. Jeg kan også godt lide jer. Nu skal vi til at feste, vi skal danse. Dem, der kommer først på gulvet, får de bedste pladser. Så er det også på. Og så skal jeg forresten nu skal sige, det der med, at I kan købe kaffe i pausen, den har jeg allerede købt, for den var med i prisen. Ja, ja, sådan er det. Nu skal vi have fat i Brian Nygaard, som kommer fra Sørby. Brian har været i underholdningsbranchen i over 30 år. Jamen, jeg kan ikke se det på ham, men sådan er det. Han spiller en hel masse populære numre, sådan noget, man kan danse til, og man kan synge med på. Han har udgivet, jeg kan ikke huske, om det var to eller tre, hele albums og en masse singler. Og alle hans numre har sådan haft nogle flotte placeringer på dansktoplisterne rundt omkring, og også flere førstepladser på Danmarks Radios dansktop. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd. Her kommer Brian Nygaard. Så har jeg bare en ting at sige. Se, det er mig, du vil have. Se, det er mig, du vil have. Så er jeg klar og snart på vej til at falde ned på knæ og sige de berømte ord. Kære du, så er det nu, vil du gifte dig med mig, så skal vi to altid dele seng og bord. Du har flørtet med mig halv for længe, men jeg håbede, at der kom en dag, for jeg kunne droppe blomsterne og spare penge til et bryllup med dig i festligt lag. Så sig det mig, du vil have, så jeg klar og snart på vej til at falde ned på knæ og sige de berømte ord. Kære du, så er det nu, vil du gifte dig med mig, så skal vi to altid dele seng og bord. Den eneste ene, men efter kort tid, så spørger du igen. Så nu er det op til dig, om jeg skal være alene. Kom nu med dit svar, jeg venter søde ven. Så sig det mig, du vil have, så er jeg klar og snart på vej til at falde ned på
og sige de berømte ord. Kære du, så er det nu. Vil du gifte dig med mig, så skal vi to altid dele seng og bord. Sig det mig, du vil have, så er jeg klar og snart på vej til at falde ned på knæ og sige de berømte ord. Kære du, så er det nu. Vil du gifte dig med mig, så skal vi to altid dele seng og bord. Tak skal I have. Tak for dansen. Annette og Tom, de laver meget forskellige. De er medlem af Amager Cabareten, hvor de har 8 forestillinger om året. Og de er også med i Visens Venner på Amagerland, hvor de har 7 forskellige forestillinger om året. Derudover så er de med i Sangskriveklubben i Sorø, så har det huset hos Peter Vest. Og Tom er jo øvrigt også formand og for support- og fanklubben for Vestes Venner. Som I nok har hørt, så har vi fat i et par personer, som har gang i den hele tiden. De optræder til foreninger, fødselsdage, aktivitetscentre for ældre og meget, meget mere. I dag er lagt vejen forbi her i Svallerup, og som jeg selv siger, så har vi fundet ud af, at et fantastisk musikalsk samarbejde og ved at gå ud og underholde med et varieret repertoire. Det er med blandt andet egne sange, sjove sange og sange, der kan synges med på. Det kan det nok også i aften eller i eftermiddag. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd. Her kommer Annette og Tom. Ja, og vi vil rigtig gerne starte med en, jeg selv har skrevet. Det er, jeg sad derhjemme og tænkte sådan lidt over det der med, at man egentlig holdt nogle rigtig gode fester en gang imellem. Og vi gjorde det jo sådan set også på vejene. Så jeg har skrevet en tekst, der hedder Festen på vejen. Må det? Undskyld. Satan, det giver ind. Nå, vi er gået til tuning. Lige i øjeblik. Ja. Nu må jeg lige klippes. Vi skynder os til Kina. Nå, jamen det siger man altid. Vi har lige stemt den. Vi prøver igen. Vi prøver igen. Vi fandt synderen. Den var der. Jeg er sikker på, at I kan synge med på den. Det hjalp. Det hjalp. Ej, det var godt. Så prøver vi igen. Det er ikke sådan, når man spiller live. Det lyder lidt bedre. Ja, vi er klar. Nu vil jeg fortælle om en dejlig fest vi havde. Vi skulle stille bord og stole op i vores gade. Der skulle pyntes op, men jeg ved ikke hvad det lignede. Og det var så sjovt, vi alle sammen gik og grinede. Så blev der festet her på vejen, hvor jeg bor. Vi skrålede højt og blev til verdens største kor. Vi gyngede arm i arm til natten gik på hel. Det var den bedste fest, det synes vi nemlig selv. Vi dansede kæde, dans og grinede natten lang. Og stemte i og sang den allersidste sang. Det var en dejlig fest, men klokken den var 5.
så nu var tiden kommet til, at vi skulle hjem. Det gik rigtig vildt for sig, der var en dame, der ville finde sig en dejlig mand, hun ville have en lille. Men han gemte sig for hende omme bag i haven, og det gjorde hende rigtig sur og meget knave. Så blev der festet her på vejen, hvor jeg bor. Vi skrålede højt og blev til verdens største kor. Vi gyngede arm i arm til natten gik på hel. Det var den bedste fest, det synes vi nemlig selv. Vi dansede kæde, dansede og grinede natten lang. Og stemte i og sang den allersidste sang. Det var en dejlig fest, men klokken den var fem. Så nu var tiden kommet til, at vi skulle hjem. Men det allervildeste, det var da vores nabo Pille danse rundt på bordet for at give dig kabo. Væltede og landede så lige ned på halen, og med dette nummer kunne hun være i finalen. Så blev der festet her på vejen, hvor jeg bor. Vi skrålede højt og blev til verdens største kor. Vi gyngede arm i arm til natten gik på hel. Det var den bedste fest, det synes vi nemlig selv. Vi dansede kæde, dans og grinede natten lang. Og stemte i og sang den allersidste sang. Det var en dejlig fest, men klokken den var fem. Så nu var tiden kommet til, at vi skulle hjem. Ja, nu var tiden kommet til, at vi skulle hjem. En dejlig fest. Mange tak. Tak skal jeg. Nu skal vi til at feste, vi skal danse. Dem, der kommer først på gulvet, får de bedste pladser. Så er det også på. Og så skal jeg forresten nu skal sige, det der med, at I kan købe kaffe i pausen, den har jeg allerede købt, for den var med i prisen. Ja, ja, sådan er det. Nu skal vi have fat i Brian Nygaard, som kommer fra Sørby. Brian har været i underholdningsbranchen i over 30 år. Jamen, jeg kan ikke se det på ham, men sådan er det. Han spiller en hel masse populære numre, sådan noget, man kan danse til, og man kan synge med på. Han har udgivet, jeg kan ikke huske, om det var to eller tre, hele albums og en masse singler. Og alle hans numre har sådan haft nogle flotte placeringer på dansktoplisterne rundt omkring, og også flere førstepladser på Danmarks Radios dansktop. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd. Her kommer Brian Nygaard. Var det dejligt at se, at I er kommet på dansegulvet her. Det er fantastisk. Og den næste, den relaterer sig til her med dansegulvet, for den gør mig bare glad og lykkelig. Klar. Du går rundt og smiler, har en masse biler, sidste skridt. Du er bare cool, har hus med swimmingpool og kasserin. Og du lever livet, tager alt for givet, det er dit liv. Men hvis nu man spørger dig, er det mere end tidsfordriv? Man siger, at penge kan give lykke på det første stykke. Det ved alle og enhver. Er glimmer og facade, sjov og faglade, virkelig det hele værd. Massevis af kroner, flere millioner. Er det
har ikke en krone, men en dejlig kone har jeg fået. Og vi har en anden skønne tur ved stranden, har vi gået. Vi hygger os med venner, alle dem vi kender, og vi ved. Lykken her i livet bygges bedst på kærlighed. Man siger, at penge kan give lykke på det første stykke. Vi ved alle og enhver er glimmer og facade, sjov og faglade, virkelig det hele værd. Massevis af kroner, flere millioner, er det nogen garanti for at man kan være glad og lykkelig. Man siger, at penge kan give lykke på det første stykke. De ved alle og enhver er glimmer og facade, sjov og faglæde, virkelig det hele værd. Massevis af kroner, flere millioner, er det nogen garanti for at man kan være glad og lykkelig. Ja, massevis af kroner, flere millioner, er det nogen garanti for at man kan være glad og lykkelig. Tak for det. Glad og lykkelig. TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt.